Hvad fuck er det for nogle spasserøve, der altid overtager radioen, var? Kan man nu ikke engang høre en skide kanal, uden man skal høre på jeres lort? Hvad er for nogle militære spasserøvhuller, der altid overtager kanalerne, så man ikke kan høre dem, der, der normalt øh, snakker på den kanal? Så skal man høre på en eller anden gammel idiot i 40'erne, som... Øh, Ja, jeg ved udmærket godt, det er. Du, er det kun på min telefon, eller er det over hele Danmark? Fordi hold kæft, I er sindssyge på, der. Og hvis det bare er for at sidde og manipulere lidt med mig, der, så kan jeg tage det skråt op et vist sted, du. Jeg er forpulet lort, mand. Før mig pisse hjem til jeres eget lorteside. Hvad fuck piller jeg ind, mand? Kald mig en mogul. Jamen, det er da godt. Nu øh, skal alle folk ude i Lille Danmark jo forstå, at øh, dem de kalder mongoler jo åbenbart ikke har lov til selv egentlig at få børn, hvis de egentlig gerne vil det. Dem jeg hørte hørt i radioen, det var da rimelig fornuftigt at høre på i hvert fald. Så hvad er det for nogle spasserøvhuller, der lige sidder og tager en afgørelse af det?